Ja, ja. Man får noget for pengene. Pølserne kan vi jo bare lægge på den kasse. Så er det mit kaffekrus, Pelle. Det er det, jeg siger, at vi kunne have skrevet navn på med noget mail. Der er ikke noget af det.
Ja, ja. Hvis han gerne har lavet spist frikadeller. Jeg var søgt lige for regnen. Med hvad kan Gitte? Har hun også været med her? Ja, det er nu. Så er vi der.